Hej og velkommen tilbage til min kanal. Beklager for stemmen, jeg er blevet en lille smule småsyg her henover det her skiftende vejr og skiftende sæsoner, så det er sådan lidt Men den her video, det kommer til at blive en back to school, hvor jeg viser jer et super simpelt makeup look og det her hår, som er super simpelt, og 3 forskellige outfits, som jeg personligt ville have på i skole første dag eller i løbet af første uge. Og så også lige hvad jeg sådan pakker af nødvendigheder ned i min skoletaske, fordi jeg tænker, at der er mange, der har efterspurgt noget back to school et eller andet, og der er mange, der snakker om det, og så tænker jeg, så kunne jeg godt være, at jeg skulle prøve at lave det, fordi jeg aldrig rigtig prøvet at lave det. Så det er det, jeg giver mig i kast med nu. Jeg håber, I kan lide den her video, og hvis I kan, så husk at give den en thumbs up, og hvis I har nogle kommentarer eller kritik eller et eller andet, så skriv det ned i kommentarerne, fordi så kan jeg nemlig blive bedre til næste gang. Og jeg håber bare, at I nyder den her video, så tak fordi I gider at kigge med. Og jeg vil faktisk også lige sige, altså den make-up jeg lægger og og det tøj jeg har på, det er noget jeg selv vil tage på. Oveni at jeg har taget højde for, at I måske derude vil prøve noget lignende. Altså det er ikke bare fordi jeg kører mit eget løb sådan 100% og totalt ego-agtigt. Så der er taget højde for, at I også skal kunne finde ud af det og også kunne have råd til det, og at det ikke skal være så svært, og det skal heller ikke være for meget, og det skal heller ikke være for lidt. Så det har jeg taget højde for, og det er også noget, som jeg personligt vil gå i skole med. Det tøj, jeg har på lige nu, det er personligt et outfit, som jeg elsker. Og mine sko, jeg ved det godt, der er meget fokus på mine sko i videoen, men jeg elsker mine sko. Virkelig. Nå, det var i hvert fald alt for introen. Jeg håber, I kan lide min video, og tusind tak, fordi I gider at kigge med. Hej hej! Okay, så jeg viser jer step by step, hvordan jeg får et super simpelt hverdagslook. Det første jeg gør, det er, at jeg lige dupper mit ansigt tørt for overskydende fugt, som er til overs for den olie, jeg brugte til mit ansigt. Så går jeg ind med Rimmel Londons Wake Me Up Concealer i farven Ivory, og highlighter de steder, hvor jeg føler, det er nødvendigt, altså under øjnene, på hagen, næsen, over øjenbrynene og lige midt i panden. Så blender jeg det ud med fingrene i små duppebevægelser, fordi jeg føler, at det giver en bedre dækkeevne, og varme for fingrene får det til at smelte nemmere ind i huden kontra, hvis du brugte en børste. Som det næste går jeg ind med Wet n Wild's Cover All Foundation i Light, og så dupper jeg den på med fingrene kun der, hvor jeg har brug for det. Jeg har noget rødme eller sådan noget eksemlignende noget på kinderne, som jeg gerne vil dække en lille smule, og jeg dupper det på kinderne og lader det overlappe en lille bitte smule med concealeren under øjnene, sådan så overgangen bliver mere glidende, og sådan så farverne blender nemmere sammen. Og så en lille smule i panden for ligesom at udjævne farven, så jeg ikke kun har farven på kinderne. Så sætter jeg det hele med Gosh BB Powder i farven 02 Sand, og alle produkter jeg bruger, de bliver listet nede i beskrivelsesboksen, hvis I gerne vil se dem, altså læs hvad de hedder. Så går jeg ind med Elf Eyeshadow Primer i farven Sheer og kommer den på min øjenlåg. Og imens den sætter sig, så ordner jeg min øjenbryn. Jeg bruger Elfs Eyebrow Kit i farven Light og bruger pudersiden. Jeg er ikke så glad for voksen, jeg kan bedre lide at bruge puderen. Det giver et lidt blødere look, synes jeg. Og jeg følger bare mit bryns naturlige form og fylder ud, hvor der mangler lidt, og gør kanterne en lille smule skarpere. Der er et enkelt sted på det ene øjenbryn, hvor der mangler nogle hår, så der går jeg ind med en mørkere blyant og tegner op, og så ræger jeg ud, sådan så det ser naturligt ud, og sætter det hele med noget clear brow gel. Med en bronzefarvet eyeliner fra Rimmel London, liner jeg min øverste vippekant ganske let, og gør det selvfølgelig det samme på begge øjne, og sørger for, at linjen bliver nogenlunde tyk, men den behøver ikke være helt præcist, fordi jeg går nemlig ind og smudger den ud med en penselbørste fra M Cosmetics, og en matchende bronzefarvet øjenskygge fra Maybelline, sådan så det hele ser en lille bitte smule smoky ud, uden at det bliver alt for mørkt. Jeg trækker også den der bronzefarvede øjenskygge ned under øjnene, sådan så der kommer noget definition, både for oven og for neden, sådan så balancen er lidt pænere. Jeg bruger Rimmel Londons Scandalize Mascara og kommer den på de øverste og de nederste vipper, og jeg lægger 2 lag på de øverste og et enkelt lag på de nederste. Med en tør vatpind går jeg ind og fjerner alle de rester, der måtte komme rundt om øjnene, og så går jeg ind med Elf Studio Blush i Pink Passion og lægger den på mine kinder og buffer det godt ud, sådan så der ikke er sjove kanter. Går lige over kanterne også med min puderbørste. Med Rimmel Londons Moisture Renewed læbestift i Nude Delight går jeg ind og lægger den på læberne. Det er en fin, neutral nude farve med en lille smule koral i sig.
Den er rigtig, rigtig fin og rigtig god til hverdagsbrug. Og det her, det er så det færdige look. Det er sådan, det ser ud. Det er super, super simpelt. Det er ikke for meget, det er ikke for lidt, og det tager heller ikke særlig lang tid. Til håret holder jeg det super, super simpelt. Jeg gider ikke gøre særlig meget ud af mit hår, når jeg skal i skole. Må det være første eller sidste skoledag og alt derinde imellem. Så jeg tager bare en stor chiffonsløjfe, som jeg har købt i Tiger, og vipper noget hår over til en sideskilning og sætter lidt af det op om bagved, sådan så mit hår kommer væk fra ansigtet. Ej, at forglemme skal vi også bruge deodorant, fordi at det sidste du har lyst til, det er at stinke af sved på første skoledag. Jeg bruger en deo-spray fra Christina Aguilera og en parfume af samme serie, mest fordi at det passer sammen, og jeg gider ikke bruge min Jimmy Choo parfume på en helt almindelig skoledag. Den er til special occasions. Så venter jeg på, det tørrer. Nu er det så videre til tøjet. Og det her var sådan det første outfit kom til at se ud. Jeg har taget et par stribede bukser på, sort og hvidstribede, med en mintfarvet løs top med store ærmehuller. Og så mine glimmerhummelsko, som jeg er helt vild med. De er gamle, og man kan ikke få dem længere, men jeg synes stadigvæk, de er så fede, at jeg bliver nødt til at have dem på hele tiden. Og bare lige sådan, jeg har en hudfarvet BH på indenunder, fordi toppen er gennemsigtig. Det ser straks lidt mere classy ud, fordi at der er ikke noget mere usexet, end at kunne se en pink BH igennem en gennemsigtig top. Outfit nummer 2, det blev et lidt mere sommeragtigt outfit med en flowy, blomstret top i 2 lag og et par hullede jeans, sammen med igen min Hummel Bianco glimmersko. Toppen, den er rimelig nedringet, og man skal være lidt forsigtig på, at man ikke trækker den for langt ned. Men jeg synes, at det er simpelthen så fin og sommerlig, og den giver en rigtig fin, sød kontrast til de her lidt slidte bukser, som jeg godt kan lide at have på. Det tredje outfit er et af mine yndlingsoutfits, og det er den her prikkede camitop fra ASOS, som jeg har på, og et par helt almindelige jeans, som jeg har købt i Viamoda. Det er ganske simpelt look, og det går rigtig godt til pretty much alting. Toppen er rigtig sød og uskyldig, og lige præcis den her top kan man ikke få mere på ASOS, men de har rigtig mange toppe i samme stil og med andre mønstre også, hvis det er noget, I gerne vil kigge på. Igen med mine super flotte glimmerhummelsko. Videre til ting i skoletasken. Jeg ved godt, at man skal pakke sin skoletaske. Så jeg støver den lige af først, fordi den har ligget på gulvet i ret mange måneder efterhånden. Tømmer den lige for ting, der ikke er behov for. Kommer min computer i, fordi at det er en nødvendighed nu til dags. Selvfølgelig også en oplader, og jeg forglemmer, så har jeg også altid en ekstra oplader til min telefon i skoletasken, fordi at hvis den er ved at gå død midt i det hele, og jeg skal et eller andet efter skole og ikke kan komme til en oplader, så er det vigtigt for mig, at den er ladet op. Jeg har også altid en cykelbombe i tasken, fordi at det er godt at have en cykelbombe i tasken, når du cykler i skole. Ekstra ting til skoletasken, og med det mener jeg ting, som også piger i særdeleshed godt kan få brug for. Jeg har altid en lille bitte make-up-punkt, hvor jeg kommer på ekstra trusser, nogle bind og nogle tamponer, panodiler og 25 kroner i, så jeg altid kan købe noget nede i kantinen. Og så har man simpelthen bare det, man skal bruge, hvis uheldet er ude, og det bare er en af de dage, hvor ting kommer lidt før eller senere end beregnet. Derudover har jeg altid nogle farvede små tusser eller kuglepenne i min taske, så jeg kan sidde og kramse løs på noget papir. Selvfølgelig også en blok, så jeg kan tage lidt notater, hvis det bliver nødvendigt, selvom langt det meste foregår på computeren. Og så er det egentlig bare det for min skoletaske. Madpakke gør jeg ikke så meget i, så jeg er faktisk klar til at tage afsted nu. Det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses igen i min næste. Hej hej!